Hej igen. Det her er anden optagelse til film i pædagogisk praksis. Det er sådan, at når man optager via det, der hedder Screencast-O-Matic, som er det program, jeg bruger til at indtale lyd, så har man kun 15 minutter. Og selvom at jeg prøver at begrænse mig, så kommer jeg altså til at gå lidt ud over rammerne. Så derfor så har jeg altså besluttet at lave to speak slides til jer, fordi at jeg godt lige ville afslutte det her med den slide vi er på nu, altså filmposen, hvordan man kan bruge det i pædagogisk praksis. Jeg har lagt den slide ind, som jeg plejer at bruge, når jeg underviser i film, hvor at jeg som studerende skal lave en film ud fra nogle poser jeg har lavet, og det er jeg har lagt det, altså jeg har brugt de her poser sådan, altså som nogle effekter, der skal bruges i en film. Altså det er en impuls, som jeg har valgt, og et benspænd, jeg har valgt, dem der laver film skal bruge. Og det tænker jeg også, at I kan bruge både til børn og unge, og sådan set også på specialområdet. I poserne ligger der et stykke papir, med en, hvor jeg har skrevet en genre på, altså en genre kunne være romantik, en western, en gyser, en thriller, en sci-fi film. Og så har jeg puttet nogle effekter ned sammen med genrepapiret. Og det kan være parykker og tøj, legetøj, bamser og værktøj, våben, emballage fra indpakninger eller mademballage eller flasker og andre mærkelige ting. Effekterne er sat sammen med genren, så de ikke umiddelbart passer sammen. Altså, jeg forsøger at lave en uoverensstemmelse, sådan at motorsaven, legetøjsmotorsaven, ligger i posen med romantik og plushjertebamsen har jeg lagt ned i genren med western og så videre. For at give den her, hvad kan man sige, irritation, uro, uoverensstemmelse inden i dem der skal lave filmen. Og det plejer der at komme noget meget skægt ud af. Jeg vil prøve at lægge nogle af de film, som jeg har fra nogle tidligere studerende, som jeg har fået lov til at dele. Dem lægger jeg inde på Google+. Herfra, der har jeg lagt nogle slides ind til, hvordan I bruger iMovie. Og jeg har valgt ikke at give en introduktion til, hvordan man gør hvad i iMovie, fordi det er, jeg tænker, at det er noget, I skal have fingrene i og prøve selv, og så samler vi op, når vi ses den 16. februar. Når man laver en film, så kan man tænke ud i den her, der hedder berettermodellens spændingskurve. Og det er, hvad man tænker i, at man giver anslaget, altså den første, de første minutter, eller i jeres tilfælde måske det første halve minut. Her skal vi have slået an, hvad handler det om. Og så er det så, at man kan tænke ud i, hvordan man bygger sin fortælling op. Måske er det først noget, I vil bruge senere hen, når I måske arbejder flere gange med det at lave film. Den her slide har jeg også lagt ind i vores foto. De her slides ligger også i fotoslidesene. Ja, og her ligger der noget tekst, jeg har skrevet ind. Det vil jeg ikke sige så meget om. Her er der to. Den her slide og den næste slide med storyboard. Det kan I bruge til at skabe en ramme for jeres planlægning af jeres film. Det er et værktøj, man kan bruge,
nogle af elementerne i, og man kan også følge det mere slavisk. Det, I kan prøve at måske, hvis I vælger at lave en eller to eller tre film, prøve at bruge det her og gøre nogle erfaringer med det, så I ligesom ser, er det en hjælp, eller er det i virkeligheden en begrænsning. Storyboard handler om, at man på forhånd ligesom beslutter sig for, hvad for nogle skud vil jeg have med i min film, altså billedskud, beslutter sig for kompositionerne og vinklerne. Her kan man skrive, jamen her det skal fotograferes ned i en trappeskakt, og lyden skal være meget uhyggelig, fordi det måske er en gyserfilm, man er ved at lave. Og sådan går man simpelthen klipning for klipning, altså det første billede, så klipper man videre til næste billede og så videre, så man låser sig fast i nogle rammer, man har lagt for sig selv på forhånd. Det kan I bruge, som I nu lige synes, at det giver god mening for jer. Og ja, så skal I i gang. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad I får lavet, men jeg vil rigtig gerne også høre om, hvordan det har været at arbejde med filmmediet. Og det gør vi jo på tirsdag, når vi ses her kl. 17 på UCC. Rigtig, ha' det rigtig godt alle sammen, og vi ses. Hej.